De har fundet en deroppe, som kan føre jer sikkert frem. Og de siger, at folk derfra de har flere hundrede års erfaring med vejret, floderne og gletsjerne. Øen er helt anderledes end Danmark. Folk der, vejret, vinter er helt forskellige. Mange flytter fra østkysten på grund af vulkanen, der er gået i udbrud. Ja, I passerer jo nok ikke lige forbi vulkanen. Det kan godt blive svært at aflæse floderne, som kan stige mere end normalt. Folk siger, at vulkanen den udsender en stank. Som om, at jorden har skidt i bukserne. Der er jo ikke nogen, der bilder sig ind, at det bliver nemt. Og derfor bliver du udvalgt. Men glem det. Og tænk på apostlerne, der blev sendt ud for at prædike for verden. Hele verden. Og alle i den. Denne elendige, ynkelige flok ensomme mænd. Men de gjorde det. Og af den grund er ingen opgave umulig. Derfor er din opgave heller ikke umulig.